William, kan du filme? Hvad? Kan du filme? Du vil bare holde kameraet her. Det er en stor fed laks på. Ja. Der er en kæmpe stor fed laks på fiskestangen. Kan du stå her og filme? Kan du se her, du skal bare holde det kamera her, så kan du se, hvad der foregår. Det er lille skærm. Du skal bare holde kameraet. Du vil hele tiden se, hvad der foregår. Så sådan, ja, er rigtigt. Den kører. Du skal bare holde det så stille som muligt. Jeg tror, at far ikke falder i hjælpen her. Bare se, nu går jeg lidt herhen. Ja, jeg går med. Nå, du kan blive der, så bare blive der, så du kan se far i skærmen. Ja, der er fisken. Ja, hej. Jeg hedder William, og min far han er lige på at byde. Sejt, ikke? Og det er en kæmpe stor, fed laks. Vildt. Jeg tror, den er her lige om lidt. Ja, flot. Sejt, far. Det er ikke nogen laks, det er en stor øre. Undskyld, det var en øre. Er det okay at komme hen til dig, far? Og se, min far han er fanget det! Ole, ole. Godt gået, far! Du må gerne komme hen til mig, skat. Den er fin. Den er da fin. Ja. Er den ikke? Jo. Må jeg se en gang? Må jeg lige se en gang her? Ja. Så spiller vi den ud igen. Men jeg vil også lige prøve at holde den. Du vil også lige prøve at holde den. Kan du tage et billede af mig? Ja. Så har vi fanget en øre. Ja, det var en øre. Jeg tror, det var en laks. 2 øre. Nej, den anden, det var en lille laks. Den du tabte. 2 øre har vi fanget indtil videre. Jo. Og du mener, den ude i søen, ikke? Ja. Nu er vi jo ikke i en sø. Fisk jeg jo aldrig kommet af. Kan du holde den en gang? Jeg holder den, ligesom du ved, at man skal holde en fisk af. Nice. Yes.